hvem er fattige? Det manden bag mig lige før spurgte om, lyder måske lidt mærkeligt for et menneske. Uanset hvem man er, eller hvor man kommer fra. Men ikke desto mindre var det en mand for cirka 2.500 år siden gik rundt og brugte altid tid på. Og det lyder måske endnu mere mærkeligt. For vi ved jo godt alle sammen, at fattigdom er. Eller gør vi? Så hvem vil du kalde fattig? Jeg tænker, at vi har nogle i samfundet, der er fattige på penge. Og så synes jeg nok også, at vi har nogle, der er fattige på deres uddannelse, fattige på kultur, fattige på sjælen og sindet fuldt op. Hvis man nu ser på munke, vil du så også sige, at de er fattige, fordi de har jo... Altså, det kan godt være, at de ikke har nogen penge på den måde, men de har tag over hovedet og får mad også. Det vil jeg sige, at de ikke er, for de har taget et valg om, at de vil ikke være rige på penge, de vil gerne være rige på noget andet. Så det er valget, der er det vigtige i det her, og man tilvælger. Det kunne jeg nok godt sige. Men hvad så med, altså hvis folk ikke har valgt og at være fattige? Hvis for eksempel en på kontanthjælp, er det så okay, at de er fattige? Ja, det synes jeg jo ikke. Jeg tænker, det måske også har lidt at gøre med dem omkring en, samfundet omkring en, at munkene, de er alle sammen i samme båd, de bliver inde på deres liver, og de er sammen om at have den livsstil. Men hvis man er fattig på penge i det danske samfund, så kan man jo ikke helt følge med og få de samme goder som alle andre. Så hvis hele samfundet var fattigt, ville det være okay, fordi så har vi det her fællesskab om det, og så samlet. Hvis man nu tog et land, hvor alle er fattige, hvis de mangler mad, så er det jo heller ikke særlig godt. Eller hvis de mangler tag over hovedet, så er de jo stadig som hele land fattige. Men hvis de har det okay med en fin livsstil, som nødvendigvis ikke lige er lige så rig som vores, så vil jeg ikke decideret sige, at de var fattige og skulle hjælpes. Men det er noget, man måler i forhold til andre? Ja, det tror jeg synes. Sådan lige på stående fod, ja. Okay, det tror jeg bare var det. Her en dag op på Christiansborg sidder en masse politikere og diskuterer dagen lang. Men hvad er meningen med alle de diskussioner, og hvad får politikerne ud af at diskutere? Det har vi spurgt en ekspert om. Jeg er lige nu på vej ind til professor og ekspert i socialkommunikation, Niels Ove Henriksen, for at finde ud af, hvad politikerne egentlig får ud af at diskutere. Niels, du er altså ekspert i social kommunikation. Hvad er interessant i forhold til, at politikerne diskuterer? Altså når politikerne diskuterer, så vil de gerne fremstå meget stærke og vise, hvor magtfulde de er, fordi at de netop på den måde kan få vælgernes opmærksomhed, men også, det gør også, at vælgerne gerne vil stemme på dem. Og det de gør for selv at fremstå stærkt, det er, at de tit kommer til at, eller ikke kommer til, men mere med vilje, hakker ned på modstanderen, så de derved kommer til at fremstå svage. Og en anden ting, som de også gør, det er, at de aldrig vil indse deres egen fejl. Fordi hvis de indser deres egen fejl, så kommer de selv til at fremstå som svage, og derved så vil folk ikke stemme på dem. Så kunne man bruge billedet af et ulvekobbel, eller er det helt forkert? Altså man kunne sagtens bruge billedet af et ulvekobbel, fordi vi mennesker, ligesom ulven, er et flokdyr, og vi vil gerne have en stærk leder, som kan føre os igennem livet, eller hvad man nu kan sige, og derved så, faktisk så er det sådan, at vi i vores underbevidsthed bare gerne vil vælge en, som fremstår stærk, og derfor vil vi naturligt vælge den, som kan tage de rigtige beslutninger, altså den stærke politiker. Men fører diskussionen så frem til, at vi kommer til at stemme på den stærke politiker? Altså, diskussionen fører frem til, at vi kommer til at stemme på den stærke politiker. Det er rigtigt. Men det er ikke sikkert, at det er det, der er bedst for os. Fordi at den stærke politiker altid, eller meget tit, er den, der er bedst til at argumentere. Og så hører vi ligesom på ham, og det er der nogle gode argumenter, og derfor stemmer vi på ham. Men det er ikke sikkert, at det er den rigtige, eller den globale sandhed altid. Og derfor så kommer vi måske ikke altid det rigtige sted hen med den her diskussion.